Tak, vi skal nok aldrig være de fleste senere. Vi filmer ude ved søen nu. Det er vores eksamensprojekt. Og det bliver fucking godt. Og det er virkelig godt vejr. Ikke sådan nogens have eller et eller andet. Hey. Og vi er på Filmer Martinsvej. Det bliver mega godt. Og Alicia filmer. Ikke nok nu? Jo, det tror jeg også, vi har. Er vi tilbage? Ja, lad os gøre det. Okay, så nu skal vi til at redigere. Yes, og jeg tror faktisk, vi har alle flipsene her. Er jeg ret sikker på. Tror jeg ikke det? Husk at kigge ind i den der Windows. Nå, ja. Her. Det er ikke inde i vores med Alicia. Nej, der. Den her. Ja. Hvad er det der for den? Det har vi sgu da ikke filmet. Hvad? Det tror jeg ikke er vores. Prøv lige at klikke på den første. Skal jeg trykke import? Ja. Hvad er det her for noget? Har I filmet der? Nej, det Er ligner det også ikke dig, dig. Luca? Det er ikke mig, Det ligner... Altså... Nej, det må være en joke. Det er jo dig. Prank på Det os. er ikke mig, det Mener du ligner det? mig. Det ligner mig. Ej, Men I har jo samme tøj på. Ej, du laver sjov med os. Det er det vildt dig. Nej, det er virkelig dig. Det er nok dig. Ej, det kan det jo ikke være. Joke med os, gør du ikke det? Jeg tror, du var står. Okay, nu skal vi bare på en pause. Vi vlogs og redigerer. Hallo. Virker eller Og vil du ikke tænde for mig, for jeg synes, vi kan se lidt bedre? Jo, men okay. Ej. Ej. Hvem fuck er det der? Nej, fuck. Hvad er det? Guys, what the fuck?
Sagde hun lige mit navn? Er det ikke Astrid? Astrid? Det kan ikke være Astrid, det der. Det er ikke. Kom, vi løber den her vej. Luca, hvor er du henne? Ej, fuck det der. Ej, altså guys, jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Jeg kan ikke finde nogen, og sådan, alt er så nøjeren. Og jeg ved ikke lige, hvor alle mine venner er, og hvor de er blevet af til. Jeg kan ikke finde Luca, og jeg ved ikke, hvor hun er. Og det er sådan, hvad skal jeg gøre nu? Sådan, Luca! Hvad? Vi skal ud nu. Altså, hvor har du været? Jeg har let efter dig. Fik et chok? Hvad laver du? Vi skal bare ud nu. Hvorfor? Fordi der er en morder efter os. Ej, ja, men... Kan du bare ud? Ej. Hvor har du været? Hvor har du jakke på, Luca? Fordi det er en koldung, vi skal skynde os at flygte jo. Men hvorfor går du så hurtigt? Jeg kan ikke følge med. Fordi det er hyggeligt at være herinde jo. Ej, det er koldt udenfor. Hvad laver vi? Det er ikke koldt. Jo, det er. Vi skal bare den her vej. Hvorfor? Fordi det Hvordan kan vi komme ud? Vi kunne ikke komme ud før, jo. den her vej. Altså, hvad? Luca? Jeg skal udvej for at komme Men ud. det er det jo ikke. Jo, det er. Hvad? Den er lige der, Luca. Altså, Jeg har aldrig nogensinde været så nysgerrig. please. Please, jeg vil gøre alt. Please. Ej, please. Jeg vil gøre alt, hvad jeg kan dø, please. Hej, jeg vil gerne være en kamera. Tak. Vi skal nok arbejde tilbage senere.